Jeg sidder her med en dejlig hasselnøddeis, og hvem elsker ikke hasselnød? Igen, hvem elsker ikke chokolade? Så forestiller kombinationen af den rigtige is, de rigtige råvarer, økologisk mælk og fløde, og så får du en skøn chokolade, der er tilpasset selve isen. Du får så også en krokant, som er lavet hasselnød, så får du smagen hele vejen igennem. I bund og grund, så er det jo kærlighed på kærlighed. Og ja, velbekomme. Det er jo is. Det er jo selv når det falder på jorden, har man lyst til at spise det. Det er jo bare dejligt. Det er skønt. Det er kærlighed. Jeg kan kun blive glad, når jeg får is. Og der er kun én ting at sige. Der er noget, der hedder kajol. Der er 2 slags sundhed. Der er det, der hedder kalorier. Og så husk lige altid, is hører ind under sjæle sundhed. Ikke den anden. Så spis altid en is. Det holder doktoren væk, hvis du er glad. Isglad.